Kirk. Ej, der er måske mere for kisse. Ej, hvad skete der der? Hvad skete der? Hvad skete der? Var det ikke? Fuck, du kan rappe hurtigt, nigga. Var det real, det her? Holy shit. Se, man. Det lød herulækkert, Jack. Det var herligt. Hvorfor? Jack blev lige præcis trollet der et eller andet. Nå, jeg fortalte ham bare, at... Så er der bare, at man sagt, at du skal købe keys på en gang. Jamen, det siger...